pour le prochain iPhone. Ouais. Bare tage, bare tage et pinligt billede af dem, og sige, man poster det på deres Instagram, så de laver deres lektier. Nej! Et Instagram, mor! Det er alle mine venner af! Det er som der, hvor Christine, hun blev ringet op af en af hendes drenge venner. LOL! Hvad? Fuck! Og så og så, hvad hedder det, så skrev jeg til ham på